Svært Hans Edward. Give it up for the Swarty! Jo, man. Hey, you can clap with one hand now. To znamená, byś pojď to der. Hold kæft, du er dum, mand. Hold kæft, du er dum, altså. Var du dum, Kæft, du bruger på armer, eller hvad? Hold kæft, du er dum, altså. For armer. Hvad er det, vi har? Det er chokolade med lidt brød. Er der smør? Det er der ikke råd til. Så det er altså The Lifestyles of the Rich and Famous, vi har gang i nu. Faktisk, ja. Du er min engel. Ja, præcis. Han døde ret. Så har jeg med Hans Edward. Kan det godt lide mig? Ja da. Er der ild i pipen, Iben? Ja da. Tak. Karl Marx. Hej så. Hvad griner du af? Hold kæft, du er et nar. Hvad er det, skal filme? Mushroom Cloud. Mushroom Cloud. Det er den. Mushroom Man. Det er da en UFO. Ja, det er UFO mushroom eller sådan noget. Det er et vandbassin. Ja. So is the water up there? Ja. Is that, are you sure? Ja, I'm really sure. Det var dagens mest vilde oplysning, vi fik der. Are you ready for tonight as well? Ja. Godmorgen, alle sammen. Kan ikke blive ved med at sige godmorgen, når jeg siger. Nu er det gået op for os. Det er meget tidligt, men altså. Jeg er meget stolt over det. Jeg kan godt lide dig. Any final last words? Kæft, det er dårligt, altså. Så er det typisk stjerne, du brokker dig bare hele tiden. Så er det forkerte håndklæder, så er det forkert whisky, så er det forkert fisk. Check it. Jamen, du skal ikke slå til mikrofonen. Hvis der er nogen, der vil danne en gruppe med mig, så skal I ringe til mig. Mit telefonnummer, det er 6. Der er noget, du er blevet smidt ud af The Dreams. Har du nogen kommentar til det? Nej, det er slet ikke det. Eller er du gået ud af Dreams? Er du gået ud, eller er du blevet smidt ud? Nej, det er slet ikke det. Jeg har en pause lige nu. Er du ked af det? Er du ked af det? Det er altså skole for alle dæmmerne. Nej, det er jeg ikke. Du kan bare være ærlig. Nej, det er jeg ikke. Okay, du er ikke ked af det. Men du skal starte nu på en akustisk karriere med noget Jeg kan ikke mere. folk. Nå. Jo, altså på en eller anden måde, så gør det bare federe. Ikke også fordi, at så kan det gøre alt, hvad du har lyst inden for punk-genren. Altså. Verden. Det der. Nogen, der har gjort det før i verden? Faktisk, nej. Nej. Kan jeg stoppe? Man skal se hans bluse. Nej, man skal se hans mave for helvede. Hans blue. Hvad så? Marry me, please. Jeg synes, jeg er lidt for ung til at giftes. Er det rigtigt, det han siger? Nej, det kan jeg. Kan vi så få den fra din side, så? Altså, slet overhovedet ikke. Men... Nu har jeg hørt. Sådan. Vis din attitude. Jeg kan godt lide dig. Nå, men jeg skal tisse. Okay. Skål!